i dag vil vi gerne lave en video, og mit skin du er ikke rigtig. Ja, og mig, Oliver A09, jeg fejrer Brian. Ja. Så, jeg ved ikke, ikke bare se. Okay. Hvor er du? Over ved team. Kingdom. Hvor er du? Okay, gå ind i den. Gå ind i Kingdom. Ja, selvfølgelig. Ja. Der var lige et problem, så vi har skiftet team til rød og sådan noget, ikke? Fordi sidste gang så tog vi blå, og vi tabte totalt. Og det gør jeg altid, næsten altid, når det er. Falling down! Okay, det nåede vi så ikke. Kan jeg godt få diamond generatoren? Det kan du ikke få, nej. Men jeg kom hen til iron generatoren. Vi har guldgeneratoren. Den har man altid i Kingdom. Okay, men nogle gange så kan man altså godt gøre sådan. Nogle gange. Iron. Nej, du får ikke noget jeg skal altså også have noget. Nu har du altså nok til at få noget udstyr. Jamen, jeg vil helst købe et sværd først. Eller jeg kunne opgradere den her. Nej, det vil være. Nej, køb nu et sværd, og bagefter så lad mig få generator. Hey, skriv med dig, der lige er på. Nej, nu får hun det. Ja, så ser vi det. Du har da meget mere guld, end hun har. Jeg mangler kun ét. Og så har jeg skrevet slet. Ja, jeg vil nok godt opgradere. Nej. Jeg skal altså også have et jernsværd, fordi at, det klæder altså Alex meget bedre. At have et jernsværd. Det er faktisk mindre, du skal have et jernsværd. Du er sådan like, du får ikke det blokke, du har svaret op til. Du kan trykke chill, og så kan du trykke Q, hvis du gør dit job. Det er helt væk. Der er nogen, der ikke ved, hvis man trykker shift, så kan man trykke på de ting, du godt være på, ikke? Så, ja. Men den der, så behøver du ikke engang. Hej, Caspian. Goddag. Ja. Jeg glemte det der. Jeg synes, at når nu I har taget den kamp, I er i gang med nu, når I så er færdige med den, så synes jeg lige, I skal prøve at stoppe, og så hører vi videoen. Ja, det ved jeg. Det synes jeg også. Oliver! Okay, jeg mangler kun 3 guld. Ja, jeg giver det 3. Men lige præcis, hvad jeg havde fanget op. Det ved jeg godt. Jeg så det også. Jeg kan lige opgradere til vores EX. Det er altså lidt svært at gøre det med shift og det der, når det er. Ja. Ellers så kan du rent faktisk bare højre og venstre klikke med det. Det er lidt svært med det. Oh my god, så er det bare... Beskyt ægget med... Kan du købe noget og beskytte ægget med? Nej, jeg brugte alt mit guld.
Blå har allerede mistet deres æg. Det er grøn. Nej, Nå, hvorfor har du ikke slået ham ihjel? Hvor lang tid siden Det er han var der? fordi- Han har været der en time, mand. det er fordi, jeg havde ikke set ham. Han stod foran kassen. Og jeg havde ikke set ham. Jeg har heller ikke set ham. Jeg har ingen øvrigt over set ham. Nej. Det var snart bare sådan noget. Vi hopper ikke på den. Ja, men hvis det nu skulle være ikke så slemt, så kan vi da være lidt ligeglade, fordi de var sandsynligvis ikke angribe os lige nu. Og jeg har brug for noget food. Jeg er blevet til os begge to. Hvor meget koster det? Kan du lige se det? Det koster... Det er ikke Nej, det, det jeg nok ved jeg godt. Food? Det ved jeg godt. Enten 32 diamonds eller to. Okay, jeg har nok til en notable til os begge to. Jeg har nok til mange nulchables. Ja. Jeg vælger nok at købe noget godt udstyr. Kasper? Vent, Kasper? Hvad? Det er på grund af, nogle gange, når man giver den notable til nogen, så plejer det rent faktisk sådan at blive lidt gode venner med dig og hjælpe dig lidt mere. Det var ikke nødvendigt nu, Oliver. Du har kassen. Ja. Men hvis der er nogen, man ikke rigtig sådan Hvis jeg ikke går i stykker, har I så ikke allerede tabt? Nej, det har man ikke. Så, men man skal bare dø så skal vi dø, fordi så bliver vi elimineret fra spillet. Okay. Så man kan ikke gøre det. Ja, nemlig. det er lidt ligesom en anden. Nej, det skal vi ikke, fordi det tror jeg nok de andre godt kan gøre for os. Hvad skal I så gøre? Ja, vi skal bare beskytte os selv her. Det vil sige, så har I jo allerede tabt. Nej, altså, det har vi ikke. Så længe vi er i live, har vi ikke tabt. Jeg skal lige overhandle en smule mere guld. Giv mig lige noget guld, Oliver. Jeg skal købe TNT. Ja, men rent faktisk så lige nu, så har jeg lyst til at lige at... Men hvor meget koster det for det der armor? 10 for hver stykke. Så skal jeg lige have 40. Jeg vil godt have fuldt af det. Hallo, Du kan godt have fuldstændig ned, om du skal Okay, men ligner rent faktisk mere en køkkendame. Jeg vil hellere gå der. Jeg kan altså ikke få... Giv mig noget guld, når du har opgraderet, okay? Så er det, gå væk, sådan så jeg kan få noget guld. Jeg skal altså bruge guld til at springe vores bro i luften med. Kan du bygge en mur rundt om den bagefter? Jeg springer vores Jeg gav dig en. Nu kan jeg få en TNT. Dejligt. Vi kunne jo lave en troll. Hvad mener du med det? Det er sådan, vi kunne snyde folk. Hvad mener du med det? Man kan snyde folk med blokke. Når man allerede har mistet sit æg, så kan man rent faktisk snyde folk lidt. Okay, jeg sprang lidt mere af vores bro i luften, ikke? Jeg gør allerede op og laver den snyde en. Nej, det er en rigtig dårlig idé. Hvorfor? Folk ved godt, at vi har fået ødelagt vores æg. Kan jeg lige holde noget mad til mig? Jeg vil lige prøve på, at jeg kan lave den her.
Farvel, tak fordi I gad at se videoen. Farvel!